årsagen til, hvorfor jeg søgte ind på overbygningen, det var nok primært, at jeg manglede noget mere samfundsforståelse, tror jeg, for at kunne finde nogle flere behov. Man går meget mere i dybden med mange ting, også i forhold til innovation og design. Den overordnede metode, vi kører ud fra, det er registrering, skitsering og så konkretisering. Man starter meget sådan flyvsk, og det er meget, tingene kan være meget urealistiske, men så får man det ligesom sådan skærpet ind. Der er en speciel type motor, som ikke er konstrueret helt optimalt. Og det er vores projekt, det går på lige nu, det er, at vi skal komme på et produkt, der løser det, at turboen havarerer. Jeg var ude i et revisitørselskab, som lavede revisitter til både reklamefilm og spillefilm. Jeg var ude for eksempel at lave et legehus, hvor der var en stuntmand, der skulle falde igennem taget. Jeg arbejdede meget med 3D-programmer, som vi har lært her på skolen, og kunne tegne op rekvisitterne inden og vise dem. Altså, det var rigtig spændende at sidde og arbejde med noget konkret på den måde at komme ud med det. Vi var på en workshop til Brasilien, hvor vi arbejdede sammen med nogle studerende dernede for nogle lignende uddannelser. Det var ret spændende. Og en anden indgangsvinkel, end hvad vi har haft normalt. Vi fik stillet en opgave af en dansk virksomhed, som ønskede nogle nye produkter. Og det endte med, at vi lavede et automatiseret cafémøbel, som reducerer tidsforbruget, som de her caféer har på at opstille deres møbler. Uddannelsen ruster os meget til at komme ud og løse nogle problemstillinger, f.eks. i virksomheder eller ved videreudvikling.